til Karl Andreas News om torsdagen kl. 6. I dag vil du fortælle om mig og Kajs 40 års jubilæum. Ja, og vi kan starte med at snakke om, hvordan vi mødtes. Jeg gik nemlig hen og spurgte, hej søde kælling, vil du snære med mig? Ja, det kan du lige vende på, jeg ved, Kaj. Og så snæde vi, og snæde vi, Jeg stikker lige en hånd ned i din bukser, Kaj. Hvad var det, altså handjob på mig? Og så spurgte vi på et motel, om vi ikke godt kunne komme ind på et værelse, som jeg nok lige sagde. Det kunne vi godt. Og så bollede vi. Kaj! Ja, det. Ej, ikke for en børnene, Kaj! Kaj! Ikke for en børnene! Ej, Og så gjorde jeg bare det 4 dage. Ja, og nu har jeg simpelthen sagt, jeg synes også, når det er vores 40-års jubilæum, så har jeg også sagt til ministeren, at det er træls, at jeg skal have en hånd op i røven hele tiden. Hele tiden. Og det er børn også rigtig enige med mig i. Ja. ej, helt ærligt, Kaj. Jeg synes, det er dejligt. Nå, du er også en kælling. Det var sødt sagt, Kaj. Hvor er du sød, Kaj. Hvad skal vi lave, når vi kommer hjem? Vi skal gøre noget frækt. Nå. Klippe papir.